Who's gonna be the killer? Fuck, hvis det er dig, ikke? Nej! Det var dig. Nej, den er ikke der. Ah. Oh shit. Ja, han er derovre. Må man gå ned her? Åh, oh, han var der, han var der. Jeg går ned, jeg går ned. Ja, lidt okay. Øj. Ser du eller? Væk for sat. Ej, eller. Hvordan? Jeg tror lige, jeg snydte ham. Hvor er du henne? Hvor er du? What the fuck, hvor er du? Nej, der kommer en, der er skørt her. Hjælp. Hvor er der? Oj. Ikke sådan. Han så mig. Ja, han så mig. Oj, shit. Jeg løber bare. Jeg løber. Hvorfor kunne jeg ikke crouch? Jamen nu skal jeg bare ud, jeg skal ud, jeg skal ud. Kan man komme ud? Ja, de er lige åbnet. Ja, jeg kan komme ud nu, jeg er ude. Øj, new weapon unlocked. Okay. Prøv at komme rundt om. Åh, jeg kan bare heal dem. Åh, jeg healer dem. Ej, jeg er god. Åh, nej! Åh, shit! Død du eller? Ja! Nej, jeg ligger ned. Er det inde i hallen? Ja. jeg så det røde, det kom bare, så troede jeg var på vej væk, men så gik jeg bare imod ham. Men killeren, han kan se, er sådan alt inde i basketballens sted. Oh shit! Åh, oh, shit! Han er tæt på mig. Jeg gemmer mig. Nej, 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 nej. Eller no. Nej. Ej, gå nu igennem. Gå igennem. Oh shit. Jeg troede ikke, han var så tæt. Fuck, han er hurtig. The fuck? Tror du, vi kan redde hinanden? Nej. Oh, her. Okay, nu har vi begge to 5 kun et liv. Så må vi altså tage... Altså, jeg har 2 liv. Jeg er død 2 gange. Og så hopper vi ud igennem vinduet, så hvis han kommer tæt på. Nej, han er bag mig! Pis! Satans! Fuck, det var tæt på! Nej, jeg overvejede også at gå ud først. Nej! Nej! Psych! Nå. Jeg tror ikke, det har det. Han spawnede lige mig. Åh, oh, ja, man skal. Fuck, jeg er skid. Det er faktisk også ret jumpscare-agtigt. Altså, jeg kan bare holde ham, fordi han kan bare... No camping. Jeg går bare tæt på ham. Nej, hvad mand? Jeg prøver at redde dig, mand. Han camper sgu da fucking meget. Kan du komme ned under... Ja. Eller. Nej, han er fandme lige der. Fuck ham, mand. Fucking korslægger, mand. Hvorfor klikker jeg shift for at løbe, og så crouch jeg? Hvordan ændrer man det? Fuck, det er irriterende. Han står og camper. Nej. Lad nu være. Nå, din fucking... Jeg kunne mærke det, jeg kunne. Niklas! ikke noget. Nej, jeg hoppede lige ned til dig! Hvad?
Jeg hoppede seriøst lige ned i dig. Nej, nej. Jeg var oppe i skakken. Jeg kunne høre dig. Jeg kunne høre, jeg vidste ikke, hvor du er henne. Så hoppede jeg ned, så faldt jeg bare hele vejen ned. Lige ned foran dig.